Og så er vi kommet til 100 målet. Her er vi i entréen. Og så trapper op til første salen. Og et skab her med sommerværnsinstallation. Kommer vi ind i køkkenet, gasovn, køleskab og fryser og indbygget flot hjørneskab. De gamle døre, de gamle håndsmede beslag, bageovnen, brændekomfuret og spiseplads, køkken, mikroovn. Så er der en køkkenentré, som også er vaskerum. Der er sådan en indedags porta-potti. Så er der et soveværelse. Der er en kakkelovn, der trænger til at blive modet om. Og der er plader i loftet med de oprindelige planker, der gemmer sig ovenover. Så går vi ind i den store stue. Her er loftplankerne også synlige. Spisebord. En hyggelig kiste. Og rigtig flot hvid porcelænskakkelovn. Så går vi ovenpå.